Goddag. Til den her sang, så vælger vi at spille rock 1, og det vil sige, at stortrummen kommer til at ligge på 1 og 3 slaget, og lilletrummen kommer til at ligge på 2 og 4 slaget, og det lyder sådan her. 1, 2, 3, 4. Og hi-hatten, som vi spiller med den højre trommestik, den spiller vi på 1 og 2 og 3 og 4. Det vil sige, at vi spiller 8. del, og det lyder sådan her. 1, 2, 3, 4. 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4. Sammensat, så lyder det sådan her. 1, 2, 3, 4.